Jeg er født i 63, 19 plus 6 minus 3, 22. Jeg begyndte på TV2 i 88, blev hyret i april, altså 4. måned, 88 divideret med 4, 22. Jeg dækkede Berlinmurens fald, det var i november, 11. måned, fra TV2, 2x11, 22. Jeg kom til Moskva som korrespondent, der holdt man de 22. olympiske lege, dags dato i 2002, 22. Jeg har været med i et afsnit af Klovn. Det var afsnit 36, første afsnit, 4. sæson i 2006. 22. Jeg bor i Sorø. Det ligger 11 grader, 33 minutter østlig længde. 33 minus 11. 22. Nu skal jeg så starte på 22 nyhederne. Tilfældigt.